Vi er ved Cobra-tårnet! Og Timmy er med. Og vi skal filme ham i hovedet, når den flyver ned. Og der er langt, kan I se. Og jeg skal holde fucking godt fast der. Kig på den, Timmy. Fucking sindssygt, han holdt fast med den anden hånd også. Smil til kameraet. Smil, jo. Smil til kameraet. Smil, jo.